Vi er her ved Værebro Å, cirka 1000 meter syd for Snydebro, eller nedstrøms Snydebro. Her kan vi se, hvordan vi har åen herude. Hvis vi kigger ned på vandet her, så kan man rent faktisk se, hvordan vandet det strømmer ind over arealerne. Bemærk strømmen i vandet hernede. Vandet fosser ganske enkelt ind over arealerne. Vel at mærke på en dag, hvor det ikke regner. Det får altså arealerne til at se sådan her ud. Vandet kommer løbende der. Så vi kigger ned. Så kan man også tydeligt se, hvad vej tingene bevæger sig i vandet. Men det er rigtig, rigtig tydeligt her. Så man kan se det ordentligt. Hvordan vandet det ganske enkelt bare løber ind over arealerne. Fra åen af. Så selv på en dag, hvor det ikke regner, har Værebro Å gevaldige kapacitetsproblemer. Her står vi igen cirka 700 meter, 800 meter nedstrøms Snydebro. Og her kan man se, der er skåret en strømrende i den bredde regulativet foreskriver. Men man kan også lige så tydeligt se, hvor åen den nåede til en gang, hvor den gamle brink er. Det var der, at åen den gik til, da man lavede den, rensede den op i 1957. Det vil sige, at i dag har man faktisk fjernet halvdelen af tværprofilet i Værebro Å. Der er ikke noget at sige til, at vandet det løber ud over alle kanter. Det kan ganske enkelt ikke komme væk. Her ser vi det lige sådan. Hvordan vi har nærmest 4 meter vegetation stående ud i vandløbet. Og så har vi en smal strømrende herover. Det var jo det her, der burde renses væk. Så havde vi jo ikke de her problemer.